Ankersen er lærer på Espe Skole og narkohandler. Jeg sælger narko til kurerne, og så bærer de det tværs over politilandet. Her på Espe Skole var der narkohandel på skoleskemaet i dag. Narko, 300. Alle elever fra 1. til 6. klasse er med, når skolen gennemfører en temmelig speciel undervisningsdag. Som afslutning på skoleåret leger elever og lærere ikke røver og soldater, men narkohandlere og politi. Nu er det jo ikke rigtig varer, vi har med at gøre det af kopier og bare for sjovt indpakkede ting. Men det er rigtigt, det er meget anderledes det her. Det handler om våbensmugling og smugling af narkotika. Ja. Vi skal købe noget hash derom og noget. Ja, og så skal vi gemme tingene på os. For eksempel i skoene, og så hvis man bliver fanget af 6. klassen, der er politiet, så skal de gætte 3 steder, hvor man har alt hasset og nogle andre ting, man også skal købe derom. Er det en joint, eller er det narko? Joint. Hvad lærer børnene af? Jamen, det kan jo bare være et morsomt indslag, men samtidig kan det være grundlag for en seriøs drøftelse. Jeg synes, at vi bruger en lektion på det her. Det er okay for sjov. Er det kun hash, eller er der også kokain og sådan noget? Ja, der er cigaretter og muligt. Ja. Jeg synes, de har glemt at tænke sig om, simpelthen. For sjov, ja vel, lyder det fra en forarvet mormor. Så noget skal man ikke lave sjov med, mener Lis Christiansen. Det er helt i orden at lære dem et stof, og alt muligt andet skal man holde sig meget langt væk fra. Men jeg synes fandme, det er det forkerte koncept at sætte op. Nu skal I købe her, hvis I kan slippe fra strisserne. Så kan I sælge det igen. Men hvordan er det som skolelærer ind i sit hjerte at stå og sige, vil du have 4 joints? Det koster det. Ja, vi har jo sådan en distance til det, og vi kan spøge med det, og det er eleverne med på. Der må være andre måder, man kan lære de unger på, at det er farlige ting, og det skal de ikke rode sig ud i. Det må det bestemt være, i stedet for at lære dem, at det er en leg. Så